Kulturen skifter scene til DR2. Skal vi tale lidt om kunst? Ikke pille ved det, men gerne kigge på det. Nu skal det blive endnu mere makabert. Vi har fået billetter, ikke? Vi har billetter, vi glæder os. Vi skal skabe forsoninger og skænderier. Vi starter nede, og så søger vi længere ned. Jeg synes, det bliver distraherende, det der med, at folk de skal være nøgne. Sådan nogle sandhedsbomber, som rammer en lige i hjertekuglen. Kan I ikke være så venlige at føre spagvej? Kulturen skifter scene. Se med hver søndag fra den 2. januar på DR2. Historien fortsætter på DR2. I princippet har jeg brugt 10 år af mit ungdomsliv på at gøre mig klar til at dø. Det er jo interessant, hvordan det har påvirket. Det kan man ikke fotografere. Den er inde i mig. Det er tydeligvis herovre. Jeg kan ikke lide, noget bare bliver gemt væk. Og det er jo der skammen sætter ind. Den her pige, som har født en horeunge. Der var ikke meget kærlighed den familie. Den havde Hitler taget fra den. Historien fortsætter. Se med hver onsdag fra den 2. januar på DR2.